Mikkel, du lånte en sejr på 5-2 over AC Horsens. Hvorfor bliver det hele 5-2 i dag? Som vi stod og snakkede om lige før, så synes jeg, det er fantastisk, at vi får lov til at score 5 mål i dag. Jeg synes, vi spiller rigtig godt, og jeg synes, vi viser, hvad for nogle kvaliteter vi har. Vi har mange spillere, der går ind og leverer godt, både defensivt og offensivt, og vi fungerer. Kommer bagud to gange og kommer tilbage i første halvleg to gange. Og det har vi måske savnet lidt, den der trodsreaktion. Og så går vi ind og kører på i anden halvleg og smadrer dem der. Så det er kanon. Hvad gør det ved de her to mål, du siger, du snakker om en trodsreaktion? Hvad gør det egentlig ved? Jamen, jeg synes, at vi har haft en tendens til de andre kampe, og måske når vi kommer bagud, måske lidt smide håndklædet i ringen og sige, eller synes, at alt er synd for os lige pludselig. Og jeg synes, vi går ind her, kommer bagud to gange på nogle dumme fejl, og så lynhurtigt efter reducerer vi. Og det er sindssygt fedt, at vi kan det igen. Det er noget tid, siden vi har gjort det. Og så havde man lidt den der følelse af, selvom vi kommer bagud, så vinder vi sgu den her kamp her, fordi det fungerede i dag, og specielt i den her dag. Hvorfor er det Horsens, de får lov til så meget så i første halvleg? Sådan er det jo nogle gange. Vi laver nogle personlige fejl, nogle dumme fejl. Og så synes jeg, at Horsens har nogle rigtig fine spillere og gør det godt, specielt i første halvleg. Og det må man også have den af for. Men hvorfor vi lige giver nogle dumme chancer væk, det ved jeg ikke. Altså, sådan er fodbold nogle gange. Hvad tager I med fra den her kamp, Mikkel? Jamen, vi tager en masse mål med, og vi tager en sejr med, vi tager 3 point med, som er det aller vigtigste. Og så tager vi med, at vi spiller en god kamp igen oven på to knap så gode kampe. Og hvor jeg tænker tilbage på OB og AGF, hvor det måske har svinget lidt, og vi ikke lige har ramt niveauet, som vi gerne vil have det. Så jeg synes, en masse gode spillere, 3 point. Du skal også lige have lov at fortælle hurtigt om dine 2 mål i dag. Jamen, jeg skubber på hovedet jo, og det er jo fuldstændig vanvittigt. Jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har faktisk skubbet på hovedet. Så kan det godt være, at det ikke var en decideret duel, men det var på hovedet, og det var fedt. Og så det andet, det er Rilvan, der er rigtig lækkert, finder mig tilbage i banen, og jeg tager træk ind og kan lægge den stille og roligt over siden, så det var kanon.